Så er det første halvdel U13. Nå, okay. Ja. Det her hold, det skal spille Ellemands. Men det giver jo... Jamen er det ikke bare en privatturnering? Det er vel ikke DBU? Jeg tror, det er det. Nej, det tror jeg ikke, det ja. Fordi de får langt mere boldberøring her. Ja, jeg tror, det er privatturnering. DBU, det er først om et år. Ikke i dag. Og så på et eller andet tidspunkt, så siger de stop, så lige her. Og så det, der lige er blevet begået, det kostede ingenting. Ja. Jeg så som en dreng her for 14 dage siden. Men det er det fuldstændig korrekt at gøre i den situation. Ja. Og han havde så også dømt seriefodbold og Danmarks serie linjevogter i 6 år. Okay. Hvorimod de andre sorte dommer, de havde fået deres dommerkort 2 måneder før. Ja. Der kunne jeg godt tænke mig at tage et dommerkort selv. Det har jeg. Når vi er rundt i... Jeg tog det over 2 weekender. Okay. Når vi er rundt og spiller Golden League, så er der fandme heller ikke ret gode dommer. Fordi det er ligesom... Nej, hvis vi skal have et vist niveau, så er der kun et hold, der kan... Det er mærkeligt, at jeg ikke kan finde nogen heroppe, der kan spille. Jeg ved ikke, hvorfor. Det skulle godt spille.